Så det officielle billede af hjemløse, det er, at de vælger det selv. De er dovne. De duer ikke til noget. De fylder sig bare med stoffer og alkohol. Og i mit tilfælde, så er det farligt. Jamen, så er det fordi, jeg hedder job, og folk ikke kan stave det. Så bliver det til COPPR. Og så bliver det til rocker. Og så bliver det til, at jeg har voldtaget. Og jeg laver røverier, og jeg ved ikke, hvad jeg ikke har lavet lort. Og det har jeg altså ikke. Nu skal jeg bare se, det er job og synge i stedet. Det er for det første tid, der lå hjemløse jo derovre, ikke? Der har jeg også ligget. Jeg har også sovet herinde i mange år. Men det er 5 år siden. Og det er simpelthen blevet for farligt. Så plejer jeg at sidde her. Og vent på folk. Og nej, så sidder jeg bare og kigger, og folk de kigger igennem, og det er rigtig mange smiler, og det er jo dejligt. Hvad betyder det at være hjemløs? Jamen, det er hovedbanegården 24 timer. Der er ikke nogen dør, jeg kan lukke. Det er på andres præmisser 24 timer. Og det vil så sige, at gadereglerne, de går så ind og kræver noget af mig. De kræver, at jeg opfører mig pænere end andre, for det er sgu ikke familien, der går forbi. Det kræver, at jeg bevæger mig. Det er den eneste måde at blive usynlig på. Og hvis du viser folk, at du er til at stå på, at du rydder op, at du ikke pisser i bukserne, at du ikke stjæler fra dem, at du overholder så meget du nu kan, jamen så hjælper de dig jo også, ikke? De får hjælp til at blive hjemløse af følgende problemstillinger. Sygdom, og det er der ikke nogen, der beder om, vel? Psykiske sygdomme, arbejdsløshed, og det bliver svært at betale en husleje uden penge. Men vender det, der gør folk hjemløse, det er en dårlig barndom. Så vælger du gade, du vælger stofferne, du vælger alkoholen. Fordi du vælger at kunne komme væk fra billederne herinde, fra billederne en dårlig hverdag, og fra det, du skal hjem til, ikke? Jamen, efter vi fik hus forbi, så ændrede det selvfølgelig min hverdag, ikke? Fordi lige pludselig, så havde jeg noget at leve for. Jeg havde noget, jeg brændte for, ikke? Og så kunne jeg sgu overleve, ikke? Så til de første mange år, der jeg ikke fik penge nogen steder fra, jeg ikke havde en adresse, men der leder jeg selv den avis. Så er det vigtigt, at du får din egen salgsplads. Og som sagt, så er mine 3 faste pladser, det er oppe i Nordsjælland. Birkerød, og så kan jeg ikke huske, hvad de andre 2 hedder, men jeg kan godt finde vej til. Men det er deroppe af. Jeg tager ikke aviser med. Jeg er temmelig sikker på, at der er til 2 dage. Fordi, som sagt, 70% de tager ikke avisen. Skal jeg holde cyklen på mig? Jeg synes, det er rigtig godt. Det må man også gå i gang med. Ja. Og nu er der råd til en mere. Tak for det. Kan I have en god dag? Så hvad betyder den avis? Jamen, det betyder en hverdag, det betyder mindre kriminalitet, det betyder, at jeg kan møde andre mennesker og kigge dem lige om. Dagen går med noget fornuftigt, ikke? Og så bliver jeg sgu også træt om aftenen, ikke? Det er også nødvendigt, for at du kan lægge det ned, ikke? Eller slappe lidt af. Alle mennesker længere har brug for en god hverdag, har brug for noget at stå op til, har brug for noget at foretage sig, der er fornuftigt, og har også brug for at få et skulderklap en gang. Alt det gør avisen for en hjemløs.